Tak skal du have. Der skulle gerne lige komme noget nu. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. Yeah. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, will be transformed into an oasis of freedom and justice. I have a dream. My four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream. Wow. Jeg har en drøm. Den tale fra 1963 blev skilsættende. Den tale havde ligget og ulmet i årevis i sindet på Martin Luther King. Den drøm var ikke bare en, han vågnede op med den morgen og tænkte, og det prøver jeg at sige. Det var årelange kampe. Det var protester. Det var forsøg på at råbe folk op og fortælle om det urimelige måden, man behandlede hinanden på, og hvordan raceadskillelsen ødelagde USA. Det var en årelang proces, der ledte op til, at han den dag i 63 kunne sige, jeg har en drøm. Jeg har en drøm om, at mine børn må vokse op et sted, hvor det ikke er deres hudfarve, men deres karakter, deres personlighed, den de er og måden, de opfører sig på, at de skal bedømmes på. Jeg har en drøm. Den drøm var smitsom. Den drøm var forarvelig. Den drøm førte til protest, til forfølgelse, til drab. Men den førte også til forandring af et samfund. For drømme har kraft i sig til at forandre. Så hvad drømmer du om? Hvad drømmer du om? Jeg kan godt blive forskrækket over mig selv og opdage, at i perioder, så er jeg holdt op med at drømme. Jeg har opgivet drømmen. Måske fordi jeg har for travlt til at drømme, fordi drømmen tager tid. Store drømme kommer man ikke sovende til. Så måske har du bare haft for travlt til at drømme. Du har haft så travlt med bare at gøre det, du skulle. Alt det, der forventedes. Alt det, der var din pligt. Din opgave. Så drømme, det overlader du til nogle andre. Måske er du for forsigtig. Du tænker, det kan umuligt lade sig gøre. Det kan ikke blive. Og jeg tror faktisk ikke på det der amerikanske mundhæld. If you can dream it, you can do it. Ja, det tror jeg, det er noget værre ævl. Men modsat, hvis du ikke drømmer det, så tror jeg faktisk ikke, du kommer i gang med at gøre det. For du har brug for drømmen. Du har brug for billedet af noget, du stræber efter, noget du længes efter. Du har brug for tid til at mærke, at du har den længsel, før du begynder at gå i den retning. Ellers bliver du bare, hvor du er. Måske er du blevet for skuffet til at drømme videre. Måske var det en af dine nærmeste, der slog drømmen ihjel. At din drøm blev mødt af hovedrysten, skepsis, nedladende ord, opgivende kommentarer, og den blev kvalt, før den overhovedet fik lov at spire.
Eller måske, det er Gud, du er skuffet over. Han svarede ikke. Det blev ikke. Du synes, det var indlysende, at det her var en drøm efter hans vilje, men det blev ikke. Eller du er skuffet over dig selv. Du ved godt, hvad drømmen er, men den er kvalt af selvdestruktive tanker og opgivenhed. Erkendelsen af, at du ikke slår til, og det bliver jo ikke alligevel. Måske er du bare for malig. Det går jo meget godt. Hvorfor drømmer mere? Vi har det fint, hvor vi er. Alt er, som det skal være. Jeg vil gerne bare rose udvalget her omkring Hjallerup for at sætte det her overordnede tema på programmet med drømme. For vi har sådan brug for at drømme. Jeg tror alt for meget, at vi er indsvøbt i sådan en opgivende attitude, hvor vi holdt op med at drømme store drømme. Vi er forfalden til travlhed, til magelighed og til tanker om, det går nok ikke alligevel. Det lykkes nok ikke. Vi har fået en tanke om, at drømme, det er sådan noget dagdrømmeri. Det er noget uden tag i virkeligheden. Det er noget, man ikke burde bruge tid på. Men det er simpelthen forkert. Drømme kan være flugt. Drømme kan være fuldstændig uden tag i virkeligheden. Jeg kan drømme så længe jeg vil om at løbe et maraton. Det kommer jo ikke til at ske. Altså, det er jeg simpelthen ikke struktureret nok i min træning til. Og der er alt for mange forhindringer af det. Det bliver ikke, men jeg kan da godt gå og hygge mig med drømmen. Åh, det kunne være fedt at passere 40 km mærket. Nej. Drømme kan være uden tag i virkeligheden. Det kan være flugt. Men drømme er simpelthen også nødvendige, for drømme kan være brændstoffet for en forandring. I Joels bog, i det gamle testamente, finder vi en profeti, som siger, Gud lover, jeg vil udgyde min ånd over alle mennesker. Jeres sønner og døtre skal profetere. Jeres gamle skal have drømme. Jeres unge skal se syner. Drømme, drømme. Se syner. Få visioner. Se billeder af en fremtid, jeg længes efter. Og den længsel flytter så meget ind i mig, at jeg nægter at blive siddende, hvor jeg er. At ubehaget ved at gennemgå en forandring bliver overskygget af ubehaget ved bare at lade stå til og blive der, hvor jeg er. Jeg vil gå i den retning. Jeg vil bevæges. Det var den profeti, der blev opfyldt pinsedag. Peter citerer det en dag i Apostlenes Gerninger, kapitel 2. Det, der er på færde her, det er, at nu opfyldes profetien. Nu udgyder Gud sin ånd. Helligånden arbejder i os, skaber drømme og motiverer forandring. Det er skræmmende nødvendigt. Vi har brug for drømme. Vi har brug for en tro på, at ting kan flytte sig. At vi kan flytte os. At Gud kan bevæge os på ny. Vi har brug for drømme. Da jeg blev præst for snart 19 år siden, der var jeg drevet af drømme. Jeg var drevet af drømmen om at se ikke-kirkelige blive kirkelige og tro på Jesus. Jeg var drevet af en drøm om at se konservative kristne rykke sammen og være engageret også lokalt, socialt, diakonalt. Jeg var drevet af en drøm om, at det kunne lade sig gøre at være kirke i mission, selvom man ikke havde et sogn. Og jeg er jo ikke i opposition til folkekirken. Jeg er stadigvæk ikke i opposition og siger, at alle burde forlade folkekirken. Men jeg var drevet af en drøm om, at det må også kunne lade sig gøre uden for sognet. Uden for sognestrukturen. For nogle steder i vores land, så kan det bare ikke lade sig gøre. Og nogle steder er det mere formålstjenligt at gøre det som frimenighed. Eller uden for folkekirken. Jeg var drevet af den drøm. Og det har været mit drivmiddel i 19 år. Og nogle gange så skal jeg stands op og mærke efter og sige, hvor er drømmen? Er det stadig det her, jeg længes efter, eller er jeg blevet optaget af at holde hjulene kørende? Få dagligdagen til at fungere, at det ikke må koste for meget, at det skal være behageligt og sådan rimelig smooth. Hvor er drømmen? Hvad drømmer du om? I dag skal vi så snakke om den her gudgivende drøm. Om en fredfyldt tro.
En fredfyldt tro. Jeg læste for nogle år siden, et par år siden, en smuk og inspirerende bog om treenigheden. Den hed Den smukke Gud, skrevet af Michael Reeves. Og det kan lyde som en fuldstændig selvmodsigelse. En smuk og inspirerende bog om treenigheden. Alt andet, jeg har læst om treenigheden, har været sådan forholdsvis støvet, synes jeg. Men den her, der var bare liv. Det var så, jeg sat tilbage med sådan en følelse af, at der blev malet et billede af Gud for mig, som inspirerede mig, som gjorde mig lykkelig, som gjorde mig glad for at få et billede af Gud. Han tegnede. Som den der lille pige, som en lærer fortalte om, hun var ikke særlig glad for dansk og matematik, de klassiske skolefag, men når de så fik lov at tegne, så var hun bare fyr og flamme. Og en dag fik de lov at tegne, og hun sad nede og fuldstændig opsluttede sin tegning. Og han går ned og kigger over skulderen og siger, hvad tegner du? Og hun kigger slet ikke op, men siger bare, jeg tegner et billede af Gud. Og læreren smiler og siger sådan henkastet, ja ja, der er jo ingen, der ved, hvordan Gud ser ud. Og så kigger pigen op. Lige om lidt, så gør de. Michael Reeves, han gør det her. Han tegner et billede af Gud, og han tegner det så enkelt, at jeg kan finde ud af at tegne det efter. Jeg vil i hvert fald forsøge. Han siger, hvis vi skal prøve på at forstå treenigheden, faktisk gør han ikke ret meget ud af at forstå, men mere tilbede og glæde sig over, så siger han, faderen, sønnen og ånden er optaget af hinanden. De er en indbyrdes relation med hinanden, som gør, at vi helt fra begyndelsen kan sige, at Gud er kærlighed. For Gud er ikke bare én, som er i sin enevælde og alene, men Gud er en træhed. Og Gud har fra begyndelsen været kærlighed. Gud er kærlighed. For faderen elsker og ærer sønnen. Elsker og herliggør sønnen. Faderen siger, at han har lagt alt i sønnens hånd. Og sønnen elsker faderen. Og siger, far, herliggør mig nu, så jeg må herliggøre dig. Der er en gensidighed, at de ophøjer og ærer hinanden. Sønnen elsker og ophøjer ånden og siger, efter mig kommer der en, der... Nå nej, det var Bukke Brusen. Men han siger, det er bedst for jer, at jeg går bort, for så kommer der en, der er meget bedre. Det er bedst for jer. Og vi siger, Jesus, hvad skulle nogensinde være bedre end at have dig? Jo, siger han, det er bedre, I har ånden. Det er meget bedre. Og ånden herliggør Jesus, fordi ånden tager alt det, som Jesus har sagt, og lærer os det, og viser os, hvem Jesus er, og hvordan faderen har skabt os. Så ånden herliggør faderen, og faderen ophøjer ære ånden. En evig treenighed. De tidlige kirkefædre talte om treenighedens dans. Den her samhørighed, en dynamisk Gud, der elsker, er aktiv og i bevægelse. Og vi blev skabt til at være lige her. Der var vi skabt til at være, og det er det, der giver os drømmen. Det er derfor, vi har den her længsel af bare at være omsluttet af Guds kærlighed. Syndefaldet er jo, at vi faldt ud, at vi forlod, at vi står udenfor med et brudt hjerte, med et synderknust hjerte, med en brudt Guds relation og har mistet herligheden fra Gud. Og vi længes. Der ligger en dyb længsel i os efter at være der, hvor vi var skabt til at være. Det sted, som vi synger om sammen med børnene, at Guds kærlighed er rundt om mig, den er dyb og høj og bred, og hvor jeg vender og drejer mig, står jeg midt i Guds kærlighed. Det er den drøm. Derfor har vi den. Det er den, der pulserer i os, når vi giver den lov. Så har vi den drøm, vi længes hjem. Og den drøm er det, vi kigger nærmere på. Ikke som en følelse, men som en konstatering af noget, Gud har gjort. Og vi skal læse fra Efeserbrevet kapitel 2. Efeserbrevet kapitel 2, og vi starter med de første tre vers. Også jer har han gjort levende. Jer, der var døde i jeres overtrædelser og synder, som I før vandrede i, da I lod jer bestemme af denne verdens tidsalder,
og af ham, som hersker over luftens rige, den ånd, der stadig virker i ulydighedens børn. Til dem hørte også alle vi engang. I vort køds begær gjorde vi, hvad kødet og sindet ville, og vi var af natur vredens børn, ligesom de andre. Vi var af natur vredens børn. Vi var del af dem, som i vort køds begær gjorde, hvad kødet og sindet ville. Vi levede her, skriver Paulus. Vi var her, vi var sat udenfor. Vi har mistet herligheden fra Gud. Og vi kan godt synes, han maler med en lidt for bred sort pensel. Og siger, er der ikke også noget godt i os? Det er vel ikke sådan, at alt, hvad vi gør, er drevet af kødet og viljen til at hævde mig selv. Og nej, gudske lov, er der stadigvæk en Gud, der har skabt os og har lagt evnen til at elske i os. Men midt i den evne, så er vi stadigvæk faldet. Og det betyder, at selv vores bedste øjeblikke er smittet. Selv vores bedste øjeblikke består ikke for evigt, men har det med at forfalde og forvanskes. Og selv det bedste fællesskab kan krakelere og dø ud. Selv det mest vidunderlige ægteskab kan visne, fordi vi er her. Vi er ikke i paradis. Vi er ikke der, hvor Guds kærlighed sætter dagsordenen for alt. Der er ingen forskel, skriver Paulus i Romerbrevet. Alle har syndet og har mistet herligheden. Alle er faldet. Og det betyder, at vi kan leve her og have drømmen om fred med Gud, men vi er ikke i stand til at praktisere den. Vi kan have drømmen, men vi er ikke i stand til at etablere den. For vi magter det ikke. Vi kan træffe viljesbeslutninger. Apropos prædiketeksten ved jeres gudstjeneste i går. En beslutning om, at nu vil jeg aldrig mere kalde min bror for en idiot. Eller en tåbe, eller et fjols. Nu vil jeg ikke længere tænke dårlige tanker om andre. Nu vil jeg aldrig mere blive vred på nogen. Nu vil jeg aldrig mere få hævnlyst. Nu vil jeg aldrig mere kigge på en anden mands kvinde med begær. Nu vil jeg aldrig mere tillade mig selv og få lyst til at hævde mig selv, hvis jeg bliver uretfærdigt behandlet. Jeg vil fra nu af altid møde det med ydmyghed, mildhed, kærlighed og tålmodighed. Jeg bliver i min seng. Vi kan have drømmen, og så snart vi står ud af sengen, så dør den. Fordi vi er faldet. Hvis vi har en drøm om at etablere freden med Gud, så er det en umulig drøm. Og kun når vi indser det, kun når vi indser og giver Paulus ret, Bibelen ret, når han siger, at du har intet at bidrage med. Intet at levere til den her tilfrelsesprocessen. Du er nødt til at lade Gud om det. Kun da kan vi for alvor få øje på Guds nåde. Når vi våger den ydmygende selverkendelse og sige, jeg kan ikke selv. Jeg kan ikke. Jeg drømmer, men jeg kan ikke. Kun da. Og så læser vi videre. Med et af Bibelens vidunderlige mænder i Efeserne 2:4. Men, fordi vi var i natur vredens børn. Vi var i natur ude af stand til at genetablere freden, men i sin rige barmhjertighed, og på grund af den store kærlighed, han elskede os med, gjorde Gud os, der var døde i vores overtrædelser, levende med Kristus, at noget er i frelst. Og han oprejste os sammen med ham, og satte os med ham i himlen, i Kristus Jesus, for i de kommende tidsalder at vise sin overstrømmende rige nåde, og sin godhed mod os i Kristus Jesus. For at den nåde er I frelst ved tro. Og det skyldes ikke jer selv, gaven er Guds. Det skyldes ikke gerninger, for at ingen skal have noget at være stolt af. Men i sin nåde, i sin barmhjertighed, i hans kærlighed, i hans visdom, i hans kraft i Kristus Jesus. Det er hele tiden noget, der foregår uden for mig. Det er noget, Gud gør. Gud etablerer freden. Gud åbner en dør. Jesus, han siger det jo endda.
i Johannes evangelie kapitel 10. Jeg er døren. Den, der går ind gennem mig, skal blive frelst. Jeg er døren. Døren tilbage ind i Guds fred, ind i Guds kærlighed, hedder Jesus. Han har åbnet den dør, han fører os hele vejen. Ham alene. Og vi kan så nemt komme til at sige et eller andet, der hedder Jesus plus. Jesus og så noget mere. Altså alt det, Jesus har gjort, og så min anger. Så er den der. Alt det, Jesus har gjort, og så min dybe glæde og taknemmelighed. Alt det, Jesus har gjort, og så min glæde i lovsang og tilbedelse. Jesus plus. Og det holder ikke. For så er vi tilbage i at bygge vores frelse på os. Alt det, vi ikke magter. Vi er nødt til at overlade det til ham. Og sige, han er den, som fører frelsen igennem. Det er så typisk vores individualistiske tid, at vi har fokus på, hvordan vi reagerer. Hvordan vi klarer den. Vi har sådan en grundsætning. Jeg tror. Og så er vi super individualister, så vi siger, jamen det vigtige her, det er jo mig. Jeg tror, hvordan klarer jeg den? Hvordan har jeg det med det? Og hvor stabil er jeg i det? Eller jeg fokuserer på troen. Verbet. Jeg tror. Hvordan kommer det til udtryk? Hvordan gør jeg det? Hvordan praktiserer jeg det? Det er hele tiden noget, der handler om mig. Men kære venner, alle mennesker tror. Det, der er forskellen, det, der er spørgsmålet, det er, hvad tror vi på? Og det er det, der er hele forskellen på, om vi har liv med Kristus og fred med Gud, eller vi ikke har. For det afgørende er ikke styrken af min tro, men retningen af min tro. Det afgørende er ikke intensiteten af mine følelser, fordi de svinger op og ned. Men det er retningen. Hvem eller hvad jeg tror på. Deri er frelsen, at det hviler, hænger på ham og ham alene. Han tog min skyld. Han åbnede døren. Han bærer mig. Han giver mig troen. Han inspirerer mig. Han kalder mig. Han leder mig. Han gør det. Han gør det. Og så sidder du stadig tilbage med længslen måske. Og siger, det er fint, Peter. Men jeg kan ikke mærke det. Jeg har hørt det før. Jeg ved det godt. Og troen er som tiggeren, der rækker hånden frem, og det er ikke en præstation, men præstationen er rigmanden, der lægger penge i skålen, så han har noget at leve af. Jeg ved det godt, Peter, men jeg kan bare ikke mærke det. Jeg længes efter at mærke det. Den Guds fred, der overgår al forstand. Jeg længes efter at kunne mærke, at det er rigtigt, når Jesus siger, kom til mig alle jer, der sidder jer trætte og bærer tunge byrder. Og jeg vil give jer hvile. Men jeg er stadig træt. Jeg er stadig anfægtet. Jeg er stadig urolig. Jeg er stadig bekymret. Er det fordi, jeg tror forkert? Tror for lidt? Angrer for lidt? Beder for lidt? Lovsynger for lidt? Er det mig, den er gal med? Vi længes. Da jeg var ung, jeg har været der. Da jeg var ung, der fik vi indprintet, det handler ikke om følelser. Og det er rigtigt. Samtidig er det også kun næsten helt rigtigt. Og det er der, det bliver farligt, ikke, når noget er næsten sandt. Fordi det er rigtigt, at min frelse bygger ikke på følelser. Min frelse bygger alene og alene på, hvad han har gjort. Objektivt, uden for mig. Ikke mit subjektive. Min subjektive fornemmelse, men hans objektive gerning. Det er rigtigt. Det er sandt. Men jeg tror bare, at vi var nogen, der kom til så at have en oplevelse af, at så måtte vi forsage vores følelser. Så måtte vi lægge låg på følelserne af ufred. Så måtte vi lægge låg på følelserne af ikke at føle os hjemme. Angsten, bekymringen, fordi alt er godt med Jesus. Jeg tror nogle gange, vi kom til at lægge låg på det. Men bare fordi følelserne ikke skal have lov til at
at bestemme min tro, definere min tro, definere mit liv, det betyder ikke, at de ikke er der. Følelserne er der, og følelserne er sande. Følelserne har en sandhed i sig, for det er faktisk det, jeg føler. Og det er jeg nødt til at turde være i, og tage til mig, og så snakke med Gud om, og sige, den her følelse af ufred, den udmatter mig. Den gør mig ked af det, den plager mig. Følelserne skal ikke forsages, de skal ikke diktere sandheden, men de hører med til mit liv. Og ligesom jeg må våge at drømme, så må jeg også våge at være ærlig om, hvordan jeg har det over for Gud, over for mig selv, over for min nærmeste. Hvordan har jeg det? For vi længes efter fred. Og nogle gange så længes vi efter en falsk fred. En fred, som ikke er en bibelsk fred, men mere inspireret af buddhisme og mindfulness. Vi længes efter en fred, som bedst kan beskrives som upåvirkethed, uberørthed, indre mental balance, uanset hvad. Men kære venner, det er ikke et billede af Kristus på korset. Det er et billede af en småfed Buddha i lotusstilling, som er fuldstændig i sind, mens verden går af helvede til. Jesus var ikke i upåvirket, uberørt mental balance. Han græd af angst i Getsemane have og bad Gud, er der en anden vej, så vis mig den. Han stod ved Lazarus' grav og græd over at se dødens indflydelse på hans kære. Han hang på korset og skreg, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Han var bestemt ikke i indre balance og upåvirket af tingenes tilstand. Han var så påvirket af tingenes tilstand, at han gennemgik al lidelse, gennemgik al den ufred for at etablere den her fred. For at lede os herind i den fred med Gud, som vi var skabt til at være i. Vi længes nogle gange efter en falsk fred. Og jeg kom til at tænke på en scene i Ringenes Herre, da jeg sad i den her forberedelse. Ringenes Herre, som er kendt og elsket af mange og frygtet af næsten lige så mange, på grund af de meget, meget lange kampscener og meget langsomt talende træer. Men sådan meget kort fortalt, ikke? Så begynder historien jo med, at mørket rører på sig. Den forfærdende erkendelse af, at mørket rører på sig. Fyrst Sauron opruster. Herskeringen vil hjem til fyrst Sauron. Og hobbiten Frodo, han bliver betroet herskeringen. Han skal begive sig afsted væk fra sit elskede, fredelige herred. Ud på en mission, hvis omfang han ikke kender, og han får følgeskab af sin trofaste ven Sam. To andre hobbiter, Merry og Pippin, slutter sig til, og de begiver sig afsted. Og allerede før de er ude af herredet, så er de forfulgt af de sorte ryttere. De bliver jaget. De bliver ledt af Aragorn ud gennem vildmarken. Frodo bliver såret i natlig kamp med de sorte ryttere. Ikke bare sådan lige et ris, som hvis man slår sig på campingvognen, vel? Men dødelig såret. Gandalf bliver taget til fange, og opdager, at troldmanden Saruman er gået over til mørkets side. Alt ser håbløst ud, alt ser forfærdeligt ud. Der er ufred, der er krig, der er rædsler. Og så når de frem til Kløvedal. De når frem til elvernes rige, hvor de bor lyst, smukt, elegant, med ristlende vandfald, og alt er smukt, der er lægedom. Frodo får behandling, og han vågner omgivet af sine gode venner. Alt er bare vidunderligt i Kløvedal. Det er smukt. Den kanadiske præst, Mark Buchanan, beskriver i bogen, Din kirke er for tryg, der beskriver han læseoplevelsen af Ringenes Herre, da han var 15 år gammel. Så skriver han sådan her. Kløvedal var sådan en lettelse. Kløvedal, elvernes kongerige, højt op i tågebjergenes klipper, er et paradis. Et sikkert, fredfyldt sted. Upåvirkeligt føltes det af den skygge, der straktes over hele Midgård. Jeg ønskede at blive der for altid, sammen med Frodo og Sam og alle de andre. At sove i varme senge, vågne i værelser fyldt med lys. At spise lækre, rigelige og nærende måltider.
At vandre gennem velordnede haver, gå over stenbroer, som vandfald strømmede under på deres vej fra store højder til store dybder. Jeg ønskede, at historien skulle slutte der. Dramaet få sin løsning der. Kløvedal er et sted med uforstyrret ro, og jeg ønskede at opholde mig der for evigt. Endelig fred, afslapning, heling, helbredelse, lægedom, glæde, fællesskab. Der vil vi gerne bare blive. Kløvedal som billede på kirkens fællesskab. Billede på Hjallerup. Billede på at være forenet i lovsang og den følelse, nogle af os får, når vi står der og pludselig oplever os bare grebet af lovsang. Henfører til en følelse af bare at stå der midt i den treenige Guds kærlighed og sige ham tak for den han er. Eller stå midt i nadveren og modtage Jesu læme og blod og have oplevelsen af, her bliver jeg endnu en gang ledt ind gennem døren og bliver mindet om, hvordan han har banet vej for mig. Og nu står jeg her midt i Guds kærlighed. Glæden ved fællesskabet og den, der lige lagde armen om mig og så, jeg havde ondt og var ked af det og gav mig en opmuntring. Kan vi ikke bare bygge 3 hytter og blive her? Slut med campingvogne. Hytter. Indlagt vand. Kan vi ikke bare? Men hvis vi gjorde det, venner, ikke også? Hvis vi gjorde det, så ville det ikke gå meget mere end den her uge, før stridighederne begyndte at ulme. Før utilfredsheden med lovsangenes kvalitet, den begyndte at ulme. Før talerne blev for kedelige, før naboen blev for støjende, før, fordi selvom vi er i Kløvedal, så er Mordor stadigvæk derude. Så er Sauron stadigvæk ved at opruste. Så er der stadigvæk ondskab på færre, som vil spolere alt smukt og godt. Kløvedal er der ikke som det endelige mål, men et stop på vejen. Og forhåbentlig er din kirke, din bibelkreds, dit ægteskab, din bibelcamping, forhåbentlig er det et Kløvedal. Et sted, hvor du opmuntres, finder styrke, bliver trøstet ved Guds ord og ved åndens virke. Forhåbentlig er det et Kløvedal, men det er ikke for, at du skal blive der i en uforstyrret, dejlig fred. Det er for at klæde dig på til den kamp, som skal kæmpes. Lad os lige se et klip fra Ringenes Herre, hvor Frodo opdager, at nu er det tid at gå videre. For nu blomstrer konflikterne. Nu blomstrer stridighederne, at elver og mennesker og dværge og hobitter faktisk ikke kan finde ud af det med hinanden, ved bare at sidde der i Kløvedal og prøve at hygge sig. For der er en kamp, der skal kæmpes. Lad os lige se klippet.
Great. Mon ikke mange af vores uendelige stridigheder, indbyrdes skamysler, sin skæv til mundhuggeri, beror på, at vi prøver på bare at blive i Kløvedal. Vi har glemt, at der ligger en kamp og venter på os. Vi har glemt, at vi ikke bare har fået en fred at hvile i, men en fred at gå på. En fred, der klæder os på til at tage del i kampen mod morder. Kampen mod alt mørkt. Kampen mod det, der vil destruere Guds skaberværk. Destruere fællesskabet med ham. Holde mennesker væk fra frelsen i Kristus. Det er først her, hvor de opdager, at de er på en mission sammen, og der bliver dannet et broderskab, et fællesskab. Derfra begynder tilliden at vokse. Derfra begynder de at ville have hinandens ryg. Der er lange scener endnu, der er mange timer endnu tilbage i Ringenes Herre, hvor der er mistillid, og de skal finde ud af, om de kan stole på hinanden. Og der er svigt, der er kampe, der er behov for tilgivelse, nye forsøg, og behov for sammen at holde fast i drømmen om, at ringen kan tilintetgøres. At ondskaben kan besejres. Ikke ved, at vi slår den ud, men bringer den dertil. Vi har brug for at gå i en sådan fred. Opdag, at det ikke først og fremmest, den fredfyldte tro handler ikke om min følelse, min oplevelse, mit velbehag, men at den fredfyldte tro er at blive bragt ind i en vished om, at jeg for Kristi skyld har fred med Gud, og derfor er kaldet til at vandre som del af hans mission. Der er freden. Det er den sande fred. En fredfyldt tro har brug for en rustning, for vi er på vej mod morder. Vi er ikke i mål. Vi er på vej. Den sande fred er en fred, som er skænket af Gud. Gud elskede, Gud gjorde, Gud handlede, Gud gav os fred. Jesus bringer os ind i Guds kærlighed. Ja. Men så længe den her verden består, vi deler Guds mission. Der er en rustning, vi må iklæde os. Der er en fred, vi ikke bare skal hvile i, men skal gå på og gå med. Gå med fred. Gå som nogen, der bærer på freden. Har den med dig, hvor du går. Fordi det er en fred, der er givet til dig. Gå med fred. Der er en mission at tage del i. Og så til slut. Den sande fred, som vi nu er ved at smage på. Den sande fred er faktisk også i Efeserbrevet kapitel 2. Vi har bare en fatal mangelsygdom i vores kirkelige tradition. At rigtig mange af os har lært Efeserbrevet kapitel 2, vers 8 og 9, udenad. For at den nåde er I frelst ved tro. Det skyldes ikke jer selv. Gaven er Guds. Det skyldes ikke gerninger for, at ingen skal have noget at være stolt af. Det er sandt. Det har vi lært udenad. Vi glæder os over det. Gud har gjort alt. Det er sandt. Det er rigtigt. Og så er der ikke mere at sige, løgn. Det passer ikke. Jeg stødte på en karikatur af vores mødetraditioner. Det var en kærlig karikatur. Det var ikke ondt ment, vil jeg bare lige sige. Men det var en karikatur af et onsdagsmøde i Indre Mission, i et eller andet tilfældigt missionshus. Og karikaturen lød, når så aftenen slutter, så går mødelederen på, og han siger, ja, tak for i aften. Vi blev jo i aften mindet om, at vi alle er syndere, og det bliver aldrig bedre med os, men hvor er det dog godt, at vi har en Gud, der elsker os uanset. Nu er der kaffe inde ved siden af, og så mødes vi igen om en uge, hvor vi skal høre om, hvad Gud har gjort for os. Og det var karikaturen. Fordi Gud har gjort alt, ja. Men hvorfor? For at sende os. For at lade os være nogen, der går med fred, af fredsbærere, ambassadører, forkæmpere, aktivister for fred. Vers 10.
For hans værk er vi. Skabt i Kristus Jesus. Født ind i Guds fred. Født ind i en ny relation til Gud. Genoprettet relation. Hans værk er vi. Skabt i Kristus Jesus. Til gode gerninger, som Gud forud har lagt til rette for os at vandre i. Der er andre kirketraditioner i Danmark, som har lært vers 10 udenad, og som indimellem lige skal mindes om vers 8 og 9, fandt jeg ud af for nylig. Det er bare sjovt, hvordan vi er forskellige. Men det her vers har vi godt nok brug for at tage til os. Jesu frelsegerning er et værk, som Gud har gjort i os og for os, og nu er vi så gjort til nye skabninger. Og nu vælter det hele her. Gjort til nye skabninger i ham, for at vandre i gode gerninger, som Gud har lagt til ret for os. Så vil vi have det som Frodo og Pippin, der siger, jeg er klar, men jeg er bare ikke helt sikker på, hvorhen det er, vi skal. Eller hvad nu? Vi kan ikke altid se det, men vi er kaldet til at tage Guds fred til os, tage imod Guds fred, og så gå et skridt ad gangen, og lade ham vise os vejen. Og spørge Gud, hvor er det, din fred i dag skal have lov at blive delt? Hvor er det, din fred i dag skal have lov at råde gennem mig, gennem mit liv? Hvad er det, du har lagt til rette for mig? Hvor er det, jeg skal vandre? Så hvad drømmer du om? Er du holdt op med at drømme? Er drømmene blevet knust af andre, eller af din egen opgivenhed? Af din travlhed eller magelighed? Hvad drømmer du om? Vil du våge at drømme på ny? Våge at bede bønden i dag, Gud Helligånd? Siden profeten Joel har det været lovet, at du vil give os drømme og syner, som kalder på det bedste i os, og kalder os ind i alt det gode, du har lagt til rette for os. Ikke i en evig fredfyldt oplevelse. Måske i kamp. Men altid i din fred. Guds vision, Guds drøm, var at lede os tilbage i hans kærlighed. Og han satte alt ind på at virkelig gøre den drøm. Hans vision er, at vi står midt i den kærlighed og lader os sende til at være et folk af drømmere. Et folk af visionære. Et folk af håb, fordi vi har set et billede, som er så vidunderligt meget større end det, vi står midt i. Et folk af drømmer. Lad os bede. Far i himlen, tak, at du har kaldet os ind i din fred. Tak, at det ikke er en uberørt og upåvirket fred, men at det er en fred med dig, som består midt i modgang, midt i fald, midt i kampe og ufred, så er din fred der stadig og kan bevare os i Kristus Jesus. Hjælp os til at våge og drømme. Hjælp os til at blive stille nok, tålmodig nok, udholdende nok. For store drømme kommer vi ikke sovende til. Gud Helligånd, giv os at have drømme. Giv os at se syner og visioner, som viser os den vej, du kalder os til at vandre. Og giv os mod til at gå dem skridt for skridt. Amen.